Så. Så prøver vi lige, at vi har en lille pylernord, og så prøver vi at tage vinklen. Og nu har jeg midten. Nu skal jeg lige vende den rigtigt. Midten. Og så folder jeg lidt her. Yeah. Og så tager vi den på her. Og om bagpå, så samler jeg og tager ned og krydser. Så. Ja. Så. Den sidder ret stramt. Og så gør man lige sådan der, for at sikre sig, at de sidder stramt. Og så samler vi. Og putter den igennem. Mor fortæller. Sådan. Og så gør vi lige sådan her en gang til. For at sikre, at de er stramme nok. Og den skal være ret stram. Mere stram, end man tror. Sådan. Og så er min navle her. Så krydser jeg cirka der ved min navle. Og om bagpå. Og om foran. Og så laver jeg bare lige en enkelt. Sådan. Prosit. Så tager jeg den her ned. Sådan. Og så tager jeg Nora. Til lige hej. Så kan jeg se, at det her er det nederste, og det er det øverste. Så jeg starter her. Nora op på skulderen. Nej, jeg starter i modsatsen. Nora op på skulderen. Modsætter er det nederste. Og så ind med foden. Og så over på den anden skulder. Og ind med foden. Sådan. Ja. Og så finder jeg lige armen og putter ind. Og så skal jeg finde kant 1 og kant 2. Og så gør jeg lige sådan her. Hiver i hver side. Sådan. Og det samme gør jeg over i den anden side. Kant 1 og kant 2. Og så hiver jeg den ud, og så skal vi lige have armen. Sådan. Så sidder han ret højt. Så gør jeg lige den her buff, buff. Men vi skal jo have den her. Så tager vi foden ind. Og foden ind. Og så kan vi tage den op omkring. Og så sidder der et godt stykke flap her. Og så har jeg bare sådan en lille vaskeklud fra IKEA, hvor andre videoer viser, at man skal have en fra Designer, som er økologisk, men det har vi ikke. Og så putter vi den ind her. Sådan. Så kan jeg lige rette til her og sikre mig, at de her de er foldet ud. Og så brokker han sig lidt, og så plejer vi bare lige at bevæge os rundt lidt. Og så finder han sig til rette i den. Og så kan vi hoppe lidt, hvis den skal længere ned, men den vil komme længere ned af sig selv. Yeah. Og så kan man stramme den her om, hvis man vil have den på ryggen, eller hvor man vil have, alt efter hvor lang den er. Yeah, yeah. Og det gode er her, at vi har en sut. Og så kan han enten sidde sådan her, og så kan han bare sidde og kigge. Og hvis han gerne vil sove, så tager jeg lige og støtter hovedet sådan her. Og det vil han ikke. Så. Så. Kan du sige hej? Så sidder du fint der. Og dem her.
snodede dem, det var ikke så smart. Men ellers så kan man bare tage dem ud. Så han er træt, så han skal lige afreagere.